Velkommen til denne tekniske guide om HP14. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. I dag skal vi tage fat på et problem, som mange HP14-ejere oplever: skærmen tænder ikke. Dette kan skyldes flere faktorer, såsom en defekt skærm, problemer med bundkortet eller en simpel forbindelse, der er løs. Hvis dette problem ikke løses i tide, kan det føre til yderligere skader, som kan gøre reparationen dyrere og mere besværlig. For at udføre reparationen har du brug for nogle grundlæggende værktøjer. Du skal bruge en skruerugtrækker med et passende hoved, en plastikspatel til at åbne enheden, en ny skærm og eventuelt en pincet til at håndtere små komponenter. Først skal vi åbne din HP14. Start med at placere enheden på en blød overflade og fjern skruerugerne i bunden ved hjælp af skruerugtrækkeren. Når skruerugerne er fjernet, kan du forsigtigt indsætte plastikspatelen i revnen mellem skærmen og kabinettet for at løsne det. Vær forsigtig, så du ikke beskadiger de indvendige komponenter. Når du har åbnet enheden, skal du se på skærmforbindelsen. Det er normalt placeret tæt på skærmens bund. Find den flexkabel, der forbinder skærmen til bundkortet. Hvis kablet er løst, kan dette være årsagen til, at skærmen ikke tænder. Hvis det er tilfældet, skal du forsigtigt trække det ud og indsætte det tilbage for at sikronere en god forbindelse. Hvis skærmen stadig ikke fungerer, skal du overveje at udskifte den. For at gøre dette skal du løsne de skrueruger, der holder skærmen på plads, og derefter forsigtigt løfte skærmen væk fra kabinettet. Tag den nye skærm og tilslut den til flexkablet. Sørg for, at det sidder ordentligt fast. Når du har monteret skærmen, skal du fastgøre den med skruerugerne og lukke enheden igen. Husk at være forsigtig med de indvendige komponenter, så du ikke skader dem undervejs. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når enheden er lukket, skal du tænde den for at kontrollere, at skærmen fungerer korrekt. Hvis alt ser godt ud, så er du færdig. For at forhindre, at dette problem opstår igen, anbefales det at undgå at udsætte din enhed for stød eller fald. Vær også opmærksom på at holde skærmen ren og fri for støv, da dette kan påvirke forbindelserne. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.